I de to næste forsøg vil vi vise jer, hvordan vi fik vekselstrøm ved at skifte magnetfelt. Nu skal jeg vise jer eksperiment med induktion. Her har vi energikilde, motoren, nogle magnet, spole og så voltmeter. Nu starter jeg vi kan godt se, at motoren drejer rundt med magnet, og så fik vi energi. Det kan vi godt se her. I dette forsøg vil jeg vise jer et andet forsøg, som i princippet er det samme som det andet. Her har vi vores energikilde til at føre ledninger om til vores primære spole med 200 vendinger. Og her på den anden side har vi vores sekundære spole med 1600 vendinger, som vi gerne skulle føre et udslag om til vores voltmeter. Og i stedet for at bruge motoren, så har vi brugt vekselstrøm, som skal vise et andet magnetfelt. Og jeg slår mig.